Danmarks sidste station, The Voice. Nu med straffen i han 100 hunderetten. Jeg sidder på en... Ej, det er en dejlig behagelig kontorstol, du har fået til mig, Balling. Ja, er det ikke det? Hvor er det skønt, men jeg... Og hvor er dine fødder pæne, det vil jeg altså bare lige have lov til at sige. Ja, tak. Dem har du gjort noget af i dagens anledning. Det plejer også altid at være dem, jeg får kommentarer på, når man... Føler du, det her det er en straf, eller føler du, det faktisk er lidt smule spændende? Nej, jeg synes overhovedet ikke, det er spændende. Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig klart, fordi de er jo mega kolde, mand. Mine varme fusser, der lige har været i nogle dejlige, dejlige varme sko, og nu har jeg placeret højre fod på det ene æg og venstre fod på det andet. Ja, vi har fået hjælp her af Mette, som skal lægge æggene, så at sige. Hvor er der? Høne Mette? Du er klar til at lægge æg, Mette? Godt, okay. Så skal straffen i halvhunde hunderetten udføres lige om et øjeblik. Du har 30 sekunder, Lars, til at til at træde 23 æg og derover. Ja. Så har du slået verdensrekorden. Okay. Så du har 30 sekunder, når jeg siger til. Ja, jeg er klar. Okay? Så lige om et øjeblik, så starter jeg uret, og vi siger, værsgo! Tak! Sekunderne kører. Det er svært! Er det ikke svært? Ej, hvor er det klamt, men det føles som, kender du det, hvis man har en kat, der har lagt en... Prøv lige at tage mikrofonen ned til ægget, når du gør det der. Prøv at høre. Lækker lyd der. Hvor meget er vi oppe på? Du holder... Jeg har sgu ikke styr på det, men nu begynder de at blive glatte ægget. Ål er vi oppe på. Og du har 8 sekunder. Man kan nu. 5 sekunder. 4 sekunder. 3 sekunder. 2 sekunder. 1 sekund. Tiden er gået. Tiden er gået. Jeg nåede... Hvad? Du har nået... Jo. 13 æg. 13 æg. 13 æg. Hvordan fanden kan de der små piger gøre det her? 23 æg. For her, det er jo helt vanvittigt. Men hold op. Du er så langt væk fra den der rekord. Og du er en stor mand, Lars. Har vi noget bacon, for jeg har vasket til her i morgen. Så vi lave en dejlig æggekage. Tager du så lige alle skaller ned af det der? Ja, det skal nok. Ja, men godt gået, Lars. Tak skal du have. Tillykke med det. Tak. Eller hvad man skal sige. Ja.